Velkommen tilbage til anden del af vores tur ad Gendarmstien. Sidst vi slap jer, var på sydspidsen af Broager Land, og her står vi stadigvæk. Det forrige afsnit kan du gå ind og se på fla.de under rubrikken Kultur på grænsen, eller på Flensborg Avises Facebook-side, hvor vi også fortsætter nu. Vi står nu i Skelde Kobbelskov, som går helt ud til vandet. Står man inde i løvskoven, jamen, så har man simpelthen Flensborg Fjord som en smuk kulisse med bøge og ahorntræer i forgrunden. Nede på stranden der kan man se rigtig mange træer, som simpelthen er væltet ud på stranden og ned i vandet. De her træer har stået helt ude på skrænten, før de har mistet fodfæste i allersidste øjeblik og er kippet om, så at sige. Der er sket rigtig mange skader her på Gendarmstien i forbindelse med den store stormflod i efteråret 2023. Men mange af de skader er udbedret nu, og Gendarmstien er atter til at komme frem ad hele vejen. Og her fra sydspidsen af Broager Land tager vi turen videre ind mod Sønderborg. Stensige Mose Klint ligger på østsiden af Broager Land, ikke langt fra Broager Strand Camping. Klinten den er på sit højeste 25 meter, og den er imponerende at betragte, både hernede fra stranden, men også op fra toppen af klinten, hvor man har en fantastisk udsigt ud over vandet. Vi skal videre af stranden ind mod Sønderborg. Så er vi nået til Sønderborg. Byen vil jeg dog ikke sige så meget om i den her omgang. Vi har tidligere portrætteret Sønderborg som en del af vores videoserie Kultur på grænsen, som I jo kan se på fla.de eller på Flensborg Avises Facebook-side. Jeg går dog lige holdt her ved Skanse 6, som er en del af det store forsvarsanlæg, der blev anlagt og brugt i krigen i 1864. Skanse 6 ligger lige her uden for Sønderborg, i den vestlige del af Sønderborg. Strandetappen kalder man den del af Gendarmstien, som går fra Broager Land ud til Hørup Hav, og det er den, vi tager afsted på nu. Og der kommer vi blandt andet forbi, eller ud til naturbeskyttelsesområdet Trillen, som består af en lang sandtange, der omkranser en dam, hvor der er et rigt fugleliv. Vi tager ud til Trillen. Den femte og sidste etape på turen hedder Mølleetappen. Den begynder her i Hørup Hav og fortsætter 10 km ud til endepunktet i Skovby længere østpå på Als. Navnet det kommer fra de møller, som stien den passerer undervejs, nemlig Vibækmøllerne. Her i Hørup Hav befinder vi os nu ved den tidligere torpedostation, som blev anlagt i det tyske kejserriges tid i 1908. De bunkere, vi ser her i dag, stammer dog ikke fra den tid, men fra 1950'erne, da der foregik en ophugning af ubåde og af krigsammunition her i området. Herfra fortsætter vi længere østpå ad kysten på Sydals.
Den afdøde tyske forfatter Siegfried Lenz boede i flere årtier på Lebel Lykke her på Sydals. Her skrev han blandt andet sin kendte roman Tysk Time og også den kendte fortælling om det store sønderjyske kaffebord. Hernede ved stranden der byggede han et bådehus til sin færøbåd, som han ofte tog ud og for at fiske med her på Hørup Hav. Og herfra fortsætter vi et par kilometer længere østpå igen. I Vibæk er der to møller, en vandmølle og en vindmølle. Og vindmøllen den anlagde man til brug for de tider, hvor der ikke var så meget vand i åen til at drive vandmøllen. Så håbede man selvfølgelig blot på vind. Vibæk er simpelthen en ren idyl. Vandmøllen den er omgivet af nogle rigtig smukke bindingsværkshuse. Og her fra Vibæk tager vi det aller sidste stykke til Skovby. Så er vi om sider nået til Skovby, og her slutter gendarmstien. Her ligger en daglig brus, og her vil fotograf Lars Salomonsen og jeg tage den for at købe os noget, vi kan styrke os på. Det synes jeg ærligt talt, vi har fortjent nu. Hvis du selv ender med at tage turen, så er der måske en praktisk oplysning, at der går en bus her fra Skovby, som du kan komme tilbage til Sønderborg med. Så vil jeg bare sige tak, fordi I har været så tålmodige at følge os hele vejen til enden. Her slutter turen for vores vedkommende. Jeg håber, at vi har givet jer blod på tanden til også selv at tage turen langs gendarmstien. God tur!